Du kommer til mig. Jeg er lige blevet færdig med SAP. En måned inden jeg går ud. Fredag eftermiddag. Og beder om hjælp. Og min tjeneste. Det er bare fordi, tredje godfader. Jeg skal have noget ris til galafesten. Fordi du kun går i 2G, og jeg går i 3G, så kan jeg godt hjælpe dig. Men start med at smide correction. Godfather, jeg har ikke brug for dine penge, men jeg har brug for din vejledning og ekspertise til at score første gis. Så du har brug for hjælp til at skubbe nogle første gis, så de ikke trækker vejret mere. Jeg skal bare bruge for at score en første gear, så jeg ikke skal tage alene hjem i aften. Nå, det er på den måde. Det første tip. Det er vigtigt at vise, at man er myndig. Kør altid i skole. I en fed bil. Tip 2. Når du er på skolen, sørg for altid at eje gangene. Det er dig, der bestemmer. Tip 3. Når du er i kantinen, sørg for altid at udvælge dig et bytte. Du skal være målrettet og konfrontere dem. Se, hvad det gør der. Du er ham. Jeg har begge dine, mand. Den her, den er meget vigtig. Så lyt godt efter. Husk altid at være flirtende og fange et hint. Fortsæt samtalen. Du ligner en, der er myndig. Jeg kan virkelig godt lide dit skæg. I lige måde. Men jeg tænkte på, må jeg egentlig godt få din snap? Hvad er det galt med din? Ikke nu. Kan du så ikke bare beholde din egen? Det sidste tip. Jeg har ikke flere tip.
Disse handlinger foretages på egen regning. Jeg står ikke til ansvar.